Så er det tid til retorik for begyndere. Retorik, det betyder talekunst, så det handler altså om kunsten at tale, og det inkluderer jo selvfølgelig også et publikum. Det er noget af det, vi skal arbejde med her i dag i den her præsentation. Vi kigger først på det retoriske pentagram. Den her 5-stjernede model har 5 faktorer. Der er en taler, det er afsenderen. Der er nogle tilhører, det er modtageren. Der er et sprog, der tales i. Der er et emne, der tales om. Og der er nogle omstændigheder omkring talen. Det er de 5 faktorer, som vi arbejder med i det retoriske pentagram. Det er måske verdens ældste kommunikationsmodel. Den stammer helt tilbage fra de gamle grækere. Cicero byggede sine taler op åbenbart efter det her pentagram. Som I kan se, så er der nogle klare linjer imellem de 5 hovedfaktorer, men de er også ikke kun forbundet ude i siderne, men de er også forbundet i en stjerneform her i midten. Og det viser jo sådan set bare tydeligt, at alle 5 faktorer altid er i spil, og de er indbyrdes afhængige. Når vi har en afsender, så er der selvfølgelig stort fokus på, hvilke modtagere det er. Men samtidig så er der faktisk også fokus på det sprog, der skal bruges til lige nøjagtigt de her tilhører. Desuden er det også for eksempel vigtigt, hvordan sproget er i forhold til det emne, der tales om, og hvordan emnet bliver præsenteret for de her tilhører. Der kan være en bestemt vinkling af emnet, der er mere hensigtsmæssig, når man har den her type modtager. Omstændighederne. Det kan være flere ting. Typisk så taler vi om de omstændigheder, hvor talen bliver holdt. Det kan være stedet, det kan være den begivenhed, det skal dække, eller andre faktorer. Det kan også være det medie, som det bliver transmitteret i. Og det er klart, at det har betydning, hvor talen bliver holdt. Det har også betydning, hvordan den bliver holdt. Der er altså fokus på forholdet mellem afsender, modtager og omstændighederne. Alt det, der bestemmer denne genre og dermed det sprog, vi kommunikerer i. Vi kan altså vælge forskellige genrer i talen, og vi kan også vælge at vægte den på forskellige måder, alt efter situationen og sproget og emnet og modtagerne. Her er et godt eksempel på en god tale. Vi får dog ikke set Steve Jobs selv holde talen, men vi hører tydeligt hans stemme. For the past 33 years, I've looked in the mirror every morning and asked myself, if today were the last day of my life, would I want to do what I am about to do today? And whenever the answer has been no for too many days in a row, I know I need to change something. Remembering that I'll be dead soon is the most important tool I've ever encountered to help me make the big choices in life. Because almost everything, all external expectations, all pride, all fear of embarrassment or failure, these things just fall away in the face of death, leaving only what is truly important. Remembering that you are going to die is the best way I know to avoid the trap of thinking you have something to lose. You are already naked. There is no reason not to follow your heart. About a year ago, I was diagnosed with cancer. I had a scan at 7:30 in the morning, and it clearly showed a tumor on my pancreas. I didn't even know what a pancreas was. The doctors told me this was almost certainly a type of cancer that is incurable, and that I should expect to live no longer than 3 to 6 months. My doctor advised me to go home and get my affairs in order, which is doctor's code for prepare to die. It means to try and tell your kids everything you thought you'd have the next 10 years to tell them in just a few months. It means to make sure everything is buttoned up so that it will be as easy as possible for your family. It means to say your goodbyes. Denne her tale, den indeholder faktisk en særlig appel, og det kommer vi tilbage til lidt senere. Det, der er gode ved den her tale, det er selvfølgelig, at det er et tydeligt sprog. Man er klar over, hvilket emne det er. Modtagerne, ja, det kan I jo så overveje lidt, hvem det kunne være i det her tilfælde. Omstændighederne, der kan I også overveje, om musikken sådan set hører til omstændighederne, eller om den er en del af sproget. Det er selvfølgelig noget, der er lagt på bagefter. Men langt de fleste, hvis man søger efter den her optagelse på nettet, så har de faktisk lige nøjagtigt den her baggrundsmusik. Vi har nogle forskellige appelformer, som også hører til det retoriske område.
De appelformer kalder vi logos, ethos og patos, og som I kan fornemme stadigvæk, så er vi også i det gamle Grækenland her. Når vi bruger logos, så taler vi til modtagerens fornuft. Vi henvender os til modtageren med fornuftige argumenter. Logosappellen bruges for eksempel i informerende genre. Det kunne være et leksikonopslag, og der er altid fokus på fakta. Naturvidenskabelige artikler er tydelige logosappeller. Hvis der er tal og beregninger, som skal underbygge en påstand, så er der tale om en logosappel. Det I skal huske på med logosappel, der begås rigtig mange fejl på det her område blandt gymnasieelever. Bare fordi en påstand lyder fornuftig, er det ikke nødvendigvis en logosappel. Bare fordi I er enige, eller I synes, at det er fornuftigt, så er det ikke nødvendigvis underbygget med fakta. Det skal I være meget opmærksom på. Den næste appel er etosappellen. Her taler afsenderen til modtagerens tillid. Afsenderen fokuserer på sin egen troværdighed, for eksempel at få den opbygget igennem sin tale. Man kan faktisk også have troværdighed i forvejen, for eksempel i form af en titel. Dronning Margrethe, hun er stor ethos, bare i kraft af sin titel, men hun arbejder også på sin troværdighed hele tiden ved at være den figur, hun er. Hun skifter ikke rolle eller temperament lige pludselig. Men man kan også, hvis man nu ikke har en titel, arbejde for modtagerens tillid, og det gør man selvfølgelig ved, at man taler på en bestemt måde, som skaber troværdighed omkring ens person. I kan prøve at overveje, om I har nogle gode eksempler på den type. Den sidste appel er patosappellen. Det er den nemmeste at genkende. Det er den, der appellerer til modtagerens følelser. Man vil gerne røre modtageren, få ham til at grine eller græde. Ordvalget er typisk værdiladet og fyldt med billedsprog. Og hvis I lægger mærke til det, så bruger vi faktisk patosappellen meget mere, end vi sådan lige går og tror.